Jamen, det er lørdag den 19. januar. Morten og jeg, vi har lige båret 4 tons, næsten 4 tons beton ind ude fra pladsen af. Det er beton, som skal bruges til at støbe et slidlag nede under dæk. Og sækken er jo først blevet slæbt ind her. Det var et værre arbejde nu. Næste job så at få det ned under dæk. Og det er sådan set årsagen til den her video. Vi har besluttet os for, at vi er nødt til at forevige, hvordan vi har valgt at gøre det. Indtil videre så er alt gået by hand, kan man sige, men nu har vi taget ingeniørmæssige metoder i brug. Vi har Morten, han står hernede, det er modtageren, og vi har mig, jeg står heroppe, jeg er afsender. Vi har lavet en sliske, bestående af et stilladsbræt, et tværgående bræt, som ikke er helt autoriseret. Det er et afskåret stykke lærketræ, og under det, til at støtte det hele af, har vi valgt en lang stige. Spanden, der står oppe i venstre hjørne, den har ikke noget med den her operation at gøre. Jeg skal nu vise, hvordan vi får hver enkelt 25 kilo sæk ned. Det gør man meget, meget simpelt, sådan her. Så tager Morten imod, og han lægger den derned, og lige bag ved Morten, der står vores blandemaskine, som vi skal bruge, når vi skal i gang med at støbe gulv. Jamen, det var en sæk. Hvor mange havde vi har? 150 sække, ja. Så det skal nok gå alt sammen. Det er stadigvæk lyst udenfor. Tak for nu.